Vi starter vores tur med at se ned ad Bækkevej, drejer lidt til venstre og ser op mod Carmens hus med kirken i baggrunden. Og her kommer det røde Kokkely frem, beboet af Christian Persson. Carmens hus er et af de ældste huse i Rosmus. Det er velholdt, og de gennembrydende bjælkeender fortæller os, at huset er fra ca. 1700-tallet. Det har en høj sokkel for at lede vandet væk fra huset og et pænt stråtag. Et moderne islet er tv-antennen. På Pistervejen er man ved at tage stråtaget af Bækkevej nummer 9. Det er blevet for gammelt og skal erstattes med et nyt eternit-tag. Vi møder Christian Persson, der fortæller, og vi skal bemærke tagrytterne på hans udhus. Længere oppe af Pistervejen tager vi et kig ind i haverne. Vi kigger nu ned ad bygaden mod øst. På venstre hånd ser vi et lille gult bindingsværkshus ved siden af Sparekassens bygning, som er indrettet med sparekasse, lokalet til højre og lejlighed i resten. Vi ser nu fra syd op over engen mod kirken, der skjuler sig bag de høje træer. Engen gennemskæres af en grøft, som sædvanligvis er vandførende. Det gamle sprøjtehus til brandsprøjten står der stadig, selv om sprøjten ikke bruges mere. Gennem Blodporten, som er den sydvestlige indgang til kirkegården, ser vi den nykalkede kirke. Skolebygningen med skolestue til højre og legeplads foran ligger tæt op ad kirkegårdsmuren. I kirketårnet ser vi kirkeklokken. Kirkepladsen bruges stadig af byens børn til leg og cykelkørsel. Lige over for skolen og kirken ligger byens købmandsbutik, hvor man har bevaret en del af de gamle reklameskilte, hvoraf flere er uaktuelle. Vi får et lille glimt af købmand Knudsen på vej fra lageret over i butikken. Jens Hansen selvbetjener sig ved benzintanken, og hans kone Ruth kommer ud på trappen. Inde i butikken ser vi opslag med oplysninger om aktiviteter og begivenheder i omegnen, og et velassorteret varelager. Købmand Gunnar Knudsen og Lydia ekspederer en kunde. Elektriker Rasmus Christian Hjort demonstrerer et ringeapparat for købmanden. Ved forsamlingshuset ses en rest af et gammelt stendige. Ved gården Bækkevej nummer 3 er Herluf Slot på vej ind med foder til sine dyr, og bagefter går han ind i stuehuset. Bemærk de toppede brosten og de hvidkalkede længer. Slot er Sparekassens direktør, og der skelnes ikke skarpt mellem forretning og privattid.
På vej ud af gården møder han en kunde. Slot går fra gården op mod bygaden og ned ad denne til sit hus, bygaden nummer 16, lige over for Sparekassen. Slot stiller sine snavsede træsko neden for trappen. De pæne udgangstræsko står parate oppe på trappen. Vask og omklædning er overstået, og nu går Slot med posten under armen over i Sparekassen for at lukke op og varetage direktørerhvervet. På væggen billeder af Sparekassens stifter og for senere formænd. Den faglige leder er fuldmægtig Laursen, som er udlånt af bikuben i Grenå, og han ekspederer en kunde, mens Slot i baggrunden varetager arkivering og postklargøring. Eivind Frandsen sidder ved kassen og viser os, at der er penge i skuffen. Der er travlhed i den lille sparekasse, og hver passer sit job til kundernes og egnens gavn. Fra toppen af Sesebakken ser vi mod syd over mod kalkværket og bemærker, at terrænet skråner ned fra alle sider, og i bunden af denne skål ligger Balle godt gemt bag træerne. I baggrunden Hoved Kirke, i forgrunden slynger vejen sig ned ad Sesebakken. Vi ser ind ad Vestergade med byskiltet, hvor de nye huse på venstre hånd ligger. Fandtes i 1940 og 50'erne byens sportsplads. Vi er nu på Møllebakken og ser ned over byen med William Mikkelsens gartneri i forgrunden og bagsiden af hovedgadens huse. Hoved Kro ligger stor og lysende i bybilledet, og lidt længere omme genser vi Hoved Kirke. Gartneriet har det huse i Krogagergård, en af byens gamle gårde. Vi kører nu af Vestergade mod Torvet og kaster herfra et blik ned ad Østergade. I Østergade nummer 2 besøger vi den 77-årige Thorsten Poulsen og fruen. Thorsen har siden 1925 været radio- og cykelforhandler på stedet.
I værkstedet viser han den opspændebuk, som han har brugt i alle årene. Fru Thorsen hjælper sin mand med kontorarbejdet. Efter Thorsens udsagn er varelageret det sidste, han vil tage hjem. På den modsatte side ligger Harry Møllers kødudsalg i Østergade nummer 3. Den 66-årige Harry Møller er ved at pakke kød til bankospil og gøre klar til næste dags varetur, i det han kører en stor landtur rundt i oplandet, mens fru Møller passer butikken. Kunden er Annelise Bachmann fra Nyballe. Harry viser os, hvordan han har indrettet sin varevogn med kødvarer ved bagerste indgang. Og med specialiteter og lækkerier ved sideindgangen. Endelig demonstrerer han brugen af en bismarvægt, og her er slagterens finger ikke uden betydning. I Østergade 7 har den 81-årige Hans Hansen drevet skomagerforretning i ca. 50 år. Der er ingen varer på hylderne. De udskårne træbogstaver er lavet af snedker Bachmann. I værkstedet har Hansen stadig sine maskiner, som han demonstrerer brugen af, og håndelaget er der ikke noget i vejen med.
Den store foddrevne maskine i hjørnet er en pløkmaskine, som slår træpløkke ud af et træbånd. Hørelsen er ikke, hvad den har været, men det går. Til slut et kig ind i privaten med pibebrættet. I Østergade 9 træffer vi tømrer Christensen. Han har virket her i tiden 1936 til 1970. I samme bygning, men i nummer 11, har barber Otte Danielsen haft salon fra 1936. Fra 1927 havde han salon i Søndervang. Salonen bærer præg af renlighed og patentlighed, og på væggen ses uret, som har hængt der siden 1936. Kunden i stolen er tømrermester Axel T.H. Nielsen, som bliver fønbølget efter alle kunstens regler. Danielsen tilbereder selv barberskummet. Og kniven skal sættes op, så den skærer, som den skal. Og der afprøves med fingeren. Danielsen og tømreren drøfter dagens begivenheder.
hjørnet står sivskoen og venter på en ny kunde med kolde fødder. Næste kunder er Harry Mikkelsen fra Glatved Strand. Når der ikke arbejdes i salonen, er Danielsens store hobby brevduesporten, og vi ser ham ved dueslaget i haven. Bag haven får vi et glimt af byens nye boligkvarter Åvangen, hvor parcelhuse er under opførelse. Et kig ned ad Østergade og derefter over til nummer 14, hvor vi møder den 64-årige malermester Jens Vester Jacobsen, der har virket her siden 1942. Jens Vester blander selv sine farver med stor omhu. Vester konserverer inventar fra Sankt Mortens Kirke i Randers. Et arbejde, han er fortroligt med, da han siden 1930'erne har udført opgaver for Nationalmuseet. Det er ikke blasfemi, når Vester har terpentin i en whiskyflaske, men praktisk genbrug. Over døren i værkstedet et bræt med et tykt lag maling, resultatet af utallige penslers afstrygning gennem årene. Vester viser tapeter frem efter enhver smag. I Østergade nummer 18 har Paul Kaiser papir- og legetøjshandel.
I 1923 åbnede den nu 82-årige Kaiser et malerværksted her. I 2 perioder, fra 1941 til 55 og igen fra 1956 til 57, drev Kaiser Hovedkro, og papirhandlen var forpagtet ud. Kaiser har desuden virket som musiker, leder af lokale sangkor, og i sine fritidsstunder har han dyrket maleri. I forretningen ekspederes Hans Thomsen, og de to gør så store anstrengelser for at finde den helt rigtige vare frem. Et indtryk af udvalget af legetøj. I haven bag huset har Paul Kaiser forlystet sig med at fremstille forskellige skulpturer og vægmalerier. Herre og fru Kaiser poserer på trappen. Såvel lysthus som have og værksted bag beboelsen bærer præg af Kaisers kunstneriske udfoldelse. I værkstedet viser han nogle af sine malerier frem, blandt andet Teglgården ved Rugård Strand før branden, Hulevejen ved Katholm, et interiør fra Haxens butik i Rosmus, et hus i Rugård Skov, Hylleslev Holm med øen Hjelm i baggrund, mark med græssende køer. Og endelig viser han 2 billeder set fra samme sted, øst for Hoved Kirke, med køer, der trækkes til og fra marken.
Til slut forlader han sit værksted, hvor han formodentlig har tilbragt mange gode timer med pensel og lærred. Vi er nu blevet bænket i lysthuset, hvor Kaiser har sørget for, at man altid er i godt selskab, og vi lytter til Kaiser, som er en god fortælling med stor sans for humor. Ved smedeboligen Søndervang nummer 9, et kig ned ad gaden og over på den modsatte side til smedegården Søndervang nummer 6. Byens ældste smede, hvor Emil Petersen har haft virksomhed siden 1936. Emil har tændt op i essen og viser med rutinerede bevægelser smedehåndværket ved ambolten. Da der i smeden kun er én motor, er det nødvendigt med kraftoverførsel til de forskellige maskiner. Det sker ved hjælp af fladremstræk. Også til automathammer. En kop kaffe og en cigar i køkkenet hos Christine giver styrke til nye opgaver. Tidlig morgen ved bageriet Søndervang nummer 3. Bagermester Ove Eriksen og lærlingen arbejder i bageriet. Øvelse gør mester. Automatkagerullen. Rørmaskinen.
Brødene vendes. Og rundstykkerne er fremsat til hævning. Et kig på parkeringspladsen ved købmandsbutikken Søndervang nummer 1. Den eneste overlevende af 4 tidligere købmænd. Gunnar Mathisen ekspederes af Anders Christensen. Karen Christensen ved kassen. På kontoret ser vi Anders og Karen. Krogagergård på Balle Skovvej nummer 5 med William Mikkelsens gartneri. I drivhuset. Og butikken og kundeinformationen. Indgangsdøren fra det gamle stuehus fra 1784.
En norsk ovn fra omtrent samme tid, dog ikke i brugbar stand. Et kig fra Sølvtorvet mod posthuset på Vestergade nummer 24, som har været her siden banens nedlæggelse i 1968. Niels Biel Andersen bliver ekspederet af Agnete Jørgensen. Og et bud fra tankvognsfabrikken Nordtank i Nyballe. Postsorteringsreol. Richard Jørgensen stempler og sorterer. Den gamle stempelpude. Pakkereolen. Postsækkene gøres klar. I smedemester Sigvald Rasmussens værksted ved Vestergade nummer 8. Sigvald viser elektrodesvejsning. På stedet har der blandt andet været fremstillet staldvinduer af navnet Sira. Sigvald holder af mange og store maskiner. En stansemaskine. Maskineri til afkortning af jern. Og endelig ved drejebænken. Hovlegård i Birkesi
blev opført i 1795. Set fra øst og fra syd. Egon Tylstrup på vej ind på gårdspladsen langs stuehuset. Egons mor Line tager imod i døren til bryggerset. Sådan udbedrer man midlertidigt et stråtag. Egon har fundet en lampe på den lokale losseplads. I køkkenet finder vi det gamle brændekomfur med tørvegassen. Grugkælen i bryggerset. Fasaner hænger på bjælken. Og der er gryder på underhylden. Og klinkegulv. Den gamle dør ind til køkkenet. Håndklædeophænget. Og komfuret. I dagligstuen. Kulspanden ved kakkelovnen. Line på stuen med hækletøj. Egon viser et arvestykke i den pæne stue. Byens sidste slagterforretning på Lykkesholmsvej nummer 2. Sidste åbningsdag den 29.12.1983.
Indehaveren er Åge Hansen og Margit. Maskineriet er en hurtighakker. Kældernedgangen og kølerummet. Margit betjener pålægsmaskinen. Den sidste halve gris udskæres til Jette Rasmussen. Sværen ridses. Der er indrettet børnehave i den gamle købmandsgård. Med Lisa Rasmussen på mælketur i Balle den 2.9.85. Bilen pakkes med hjælp fra Irene Glarmand. Så er der afgang mod Nyballe. Første kunde er fru Gravensten på Søndervang nummer 48. Så er vi nået på Skovvej, hvor vi ser William Mikkelsen.
Pengene til betaling af varerne ligger i glasset på bordet. Ved den gamle skole, på Gamle Skolevej nummer 6, bestillingssedlen hænger op på lampen. Genboen Laura Andersen på Mejerivej nummer 2. Gamle Skolevej nummer 4 ved den gamle forskole bliver Grete Hvidtve Nielsen ekspederet. Der bliver afregnet kontant.